I opgave 1.4.2, der har vi en figur med nogle datapunkter for en sammenhæng, og at få at vide, at det er en lineær sammenhæng, og det oplyses, at forskriften for den her skrå grønne linje er givet ved f af x er lige med 0,75 gange x plus 1, og så er der markeret et punkt, der hedder p, som er givet ved koordinatsættet 8,5, og vi skal bestemme residualet hørende til det punkt. Så. Nu siger vi så først, at x lige med 8. Den målte værdi i datasættet er jo så punktet p's y-værdi 5,5. Så skal vi så udregne modelværdien, altså det som y-værdien er ved 8 ifølge vores model, vores lineær model her. Det gør vi ved at udregne f af 8. Og f af 8, det er så 0,75 gange 8 plus 1. Og så siger vi så, 0,75 skriver om til 3/4. Så det er 3/4 gange 8 plus 1. Så gange her 8 op i tællerne, det her første led. 8, 16, 24, så er der 24/4. Og 4 går op i 24, 6 gange. Så er der 6 plus 1, det er 7. Det vil sige, at altså, 5,5 er punktets y-værdi, og 7 det er linjens y-værdi. Residualet finder jeg så ved at sige målt værdi minus modelværdi. 5,5 minus 7, det er så minus 1,5, svarende til, at punktet her ligger 1,5 under den skrå linje målt i lodret afstand.